Vi har så lavet forspil i dag, og det var rigtig godt, og sådan, man kommer også ind i nogle situationer, som måske ikke kom ud fra, og så fik vi nogle idéer til, hvordan man kunne takle det. Det er selvfølgelig, man ved jo ikke, hvad man det er i det rigtige liv, men få nogle redskaber, få nogle idéer, men ligesom lave nogle aftaler om, hvis det her sker, skal vi mødes, skal vi snakke om det, og ligesom få nogle regler i gruppen om, hvordan vi skal håndtere det her. Fordi man ved jo ikke altid, hvad man kommer ud for, at ligesom have sådan nogle grundlinjer. Det var i hvert fald rigtig sjovt at prøve det her, men også bare det der med, at man ligesom laver noget spontant, og man hele tiden laver nye vinkler på det, og hvordan de reagerer på det, og det var rigtig spændende. Jeg synes rigtig godt om fokusspil, fordi at de var rigtig gode til at tage udgangspunkt i de problemstillinger, som vi stod i. Så er jeg lidt mere en aktiv person, så jeg synes, det var dejligt at lave lidt action på. Og så var de gode til at evaluere, og de tog os meget seriøst, og vi sagde det også, men gode til, at alle blev hørt, for vi snakkede måske meget mund, men gode til ligesom at være sådan, der var ligesom en, der ligesom ledede, så alle kunne få lov til at få sagt, hvad de gerne ville sige, og så kunne vi altså prøve at spille vores rolle en gang til, og så ligesom få gennemarbejdet skuespil eller spillet. Jeg synes, det er rart at komme ud og få lavet noget, at vi ikke bare sidder og snakker om konflikter og hvordan det opstår, men at vi rent faktisk kommer ud og prøver at lave en konflikt, prøve at spille en konflikt, fordi der får man prøvet sig selv af, og man slipper for alt den her sniksnak i den ideelle situation, hvad gør vi så, men får prøvet af, at det her, det skal ende galt. Og lærer måske også sig selv lidt bedre at kende, for hvordan håndterer jeg sådan en situation? Går jeg helt i panik, eller hvad kan jeg? Hvad er jeg? Konceptet blev præsenteret for os som om, at vi skulle opfinde vores eget stykke, som vi ud fra det skulle komme med nogle dilemmaer, som vi så skulle forsøge at løse. Og det virkede som en meget stor og uoverskuelig opgave for os, men ved at fortælle det hele igennem, så kom vi faktisk frem til nogle rigtig, rigtig gode stykker. Og det var rigtig fedt at se, at dilemmaer kan opstå uden for tid og sted, og at vi alle sammen kan relatere til dem, og derfor så også løse dem. Jeg synes, det har været en rigtig god dag, og det er rigtig sjovt at se, hvor meget man kan få ud af bare de oplevelser, vi selv har, hver især de forestillinger, vi gør os om. I dag har det handlet om konflikthåndtering, så hvad for nogle konflikter, vi kan støde på i forbindelse med den rejse, vi skal på. Så jeg synes, jeg har fået rigtig meget ud af det, og synes, det er en spændende metode at bruge, og noget helt andet end at bare sidde og høre teori. Og jeg tror, det er sundt at komme op og være med og stå og spille og lege og få lov til at prøve sig selv af lidt. Også en god sådan, gruppeøvelse. Det er meget sjovt at spille teater, og det er sjovt at se andre, man kender, spille teater, selvom det ikke er noget, vi plejer at gøre, eller ikke noget, jeg plejer at gøre i hvert fald. Så jeg tror, det sjoveste er at se, sådan både prøve selv at være lidt på slap linje, men også at se dem, man kender, være det samme.